Jeg hedder Martha, og jeg spiller Maja i serien Centrum, sammen med de her tre søde mennesker. Og vi har fået en masse idéer til, hvordan serien den kunne udvikle sig, så jeg vil bare lige læse nogle af dem op, og så vil vi svare på, om vi synes, det er en god idé eller ej. Ja. Agnes forsøger hemmeligheder. Sådan bare for langt, mand. Sådan igen. Jeg kan ikke fatte et ord, jeg har sagt. Det er en sjov idé, tror jeg. Agnes forsøger hemmeligheder. Ikke trenden på TikTok. Jo, det er netop, fordi det er sjovt. Vi sidder altid med flækker. Hvad sker der, da Luna finder ud af det? Ej. Hun prøver at snakke. Jo, du prøver så meget. Du går så meget med på den. Ej, det skal da meget cool eller sådan noget. Ja, du skal spille sej og sådan noget. Ej, det vil jeg ikke. Ej, det forstår jeg. Jeg stemmer. Luna tænker, hvad vil Maja gøre? Maja vil også gøre det. Ja, præcis. Agnes opdager Luna, der slipper alkohol hjem til sine forældre. Hvordan reagerer Luna, da Agnes konfronterer hende? Jeg tænker, prøv at høre, jeg har lyst til at... Nej, det ved jeg ikke. Jeg har lyst. Det lyder... Jeg tror, hun bliver flov over det, ikke? På en måde, men jeg tror også på en måde, hun er sådan lidt... Agnes, prøv lige at høre, du skal ikke sige, hvad jeg skal nu. Nu tager jeg alkohol med hjem til min familie, men det kommer an på... Altså, men giver, Luna vil bare heller ikke være sådan... Eller drikker hun det selv? Det. Jeg tror, du drikker det selv. Så men tror jeg, at Agnes var blevet sådan meget seriøs omkring det. Ja, men en ting er, hvad Agnes gør, men en anden ting er, hvordan Luna også reagerer på det. Tænker du ikke, at du faktisk... Eller jeg tænker ikke, at i den situation vil jeg blive glad for, at der er en, der konfronterede mig med det. Og stoppede mig i det måske også. Jo, men jeg tror, sådan... Luna, hvis det var til hende selv, så det ikke tid, havde hun nok ikke tænkt sig at drikke det hele. Samtidig så havde hun nok bare taget noget alkohol. Sikkert stoppet det med mig, og så... Men hvis det var til hendes forældre... Det tror jeg, det er til hendes forældre. Altså, Luna slipper alkohol hjem til sine forældre. Ja, præcis. Så bliver hun jo ked af den. Altså, og så opdager du, og så sådan, finder så du ud af det. Så får Agnes jo ligesom til at gå op. Indse, at det er det. Ja, det bliver pludselig. Ja. Men jeg tror, du gør det, sådan, eller din karakter gør det, Luna. Fordi at sådan, altså, hun føler sig lidt sådan presset til det. Ligesom for at få en connection med sine forældre, selvom at, fordi der er ikke så meget andet at snakke om at være sammen om. Så det de har om at være sammen med. Nej, men det er faktisk ret interessant, synes jeg. Hvis I skulle lave et corona-håndtegn uden at røre hinanden, hvordan ville det så se ud? Nej, det er den der. Den er jo lidt fundet. Den er jo lidt opfundet. Uden at røre hinanden. Nej. Hej, en idé. Jeg går forbi. Er der ikke sådan noget corona, der viser sig på? Noget på tegnesprog? Nej. Luna fjerner sig fra hjemsituationen og slår telt op i Williams have og besætter den. Hvad synes William om det, og hvordan? Besætter den? Til Luna William fans. Hvad synes William ikke bare? Og besætter den? Om det, og hvordan påvirker det deres relation? Jeg tror ikke, det vil være en dårlig ting. Fordi de er jo gode venner. Ja. Jeg føler bare lidt sådan stærkt deres bånd måske. Jeg tror næsten, det ville være Williams bror Mathias, der ville have det mærkeligste. Altså, han ville reagere sådan lidt. Hvad laver du her? Var du ikke sammen med Agnes-agtig? Ja. Altså. Det er lidt spøjst at bo i. Det er det. Det kommer an på, det er, fordi det lyder ikke i formuleringen, som om det er nogen aftaler. Nej. Jeg tror også, William ville være sådan lidt til sammen med... han ved jo ikke så meget om det der med alkohol. Hvor meget ved William? Ikke nok. Agnes har brugt at Luna til at ringe til børnetelefonen og få hjælp. Hvad gør Luna? Ringer? Ja. Nej, ikke til starten. Jeg tror, det kommer an på, hun... Jeg tror, hvis hun kan blive skubbet derud, hvor hun kan finde på, altså sådan, hvis der sker noget voldsomt nok i hjem, til hun er sådan der, okay, jeg skal væk, eller jeg er blevet nødt til at snakke med nogen. Det er nærmest som om, at sådan, der skal være sket noget lige inden. Jeg synes godt, for eksempel, hvis Agnes hun fanger i det der, synes jeg godt, det kunne være sådan en ting. At Agnes finder hun til, okay, jeg vil gerne have, du gør noget ved det her nu, og så måske står med Luna, altså sådan sammen med Luna. Fordi det er også vildt overfladisk at sige sådan, det synes jeg, du skal gøre. Det er bare, man kan ikke slippe udenom, hvis man gør det sammen, vel? Men jeg tror ikke bare, hun ville sidde alene sådan der og tænke, nu ringer jeg. Altså, det skulle virkelig være sådan noget, hvor der kom en, og så fik hun det ligesom sådan, wow, det burde jeg faktisk måske. Det er jo Agnes, jeg tror godt, det kunne være sådan noget med, at Agnes opfordrer Luna i et afsnit, og så sådan et eller to afsnit senere, så kommer Luna til, hvad det hedder, Agnes. Og siger sådan, hey, skal vi ikke gøre det her sammen? Mm. Ja, det er sket et eller andet voldsomt. Så sådan, du starter med at afslutte Luna klart afvisende. Og så bliver hun sådan,
Ej, jeg vil faktisk gerne, fordi der lige skete noget voldsomt. Ja, altså, jeg starter med at benægte, ikke? Det er også vildt ubehageligt at indrømme over for sig selv. Det er nok det sværeste. Ja, klart. Ja. Så ja, vi har fået nogle sjove, gode, mærkelige idéer. Ja, og vi synes, det var meget sjovt, og hvis I vil se mere til sådan nogle her, så like, eller hvad man siger. Skriv en kommentar. 10.000 likes, og vi laver en. Nej. Og der kommer en part 2. Nej, det er en like på part 2, mand. Skal vi lave en thumbnail? Nej, vi skal lave en thumbnail. Vi skal lave thumbnail shots. Okay.